My boy, lollipop, you make my heart so giddy up, yeah. You make my sugar candy. You're my sugar candy. Oh, oh, my boy, lollipop. Placeringen af den lille pige med svolstikkerne steg salget af svolstikker med 800%. Ej, det er eddermame dyv. Ja. Så betragt disse grafer, Lasse. Lasse har ret. Det er falsk. Så blev man så forblandet. Så betragt disse. Er I klar på klokkerne? Ja. Godt. H.C. Andersen skrev følgende sætning om sit frustrerende ophold i Slagelse Latinskole. Rektor Meisling, hold kæft et p***. Yeah. Nå. En gris. Gris. Ja. Løber. Bliver forfulgt. Flygter. Fra. Det er et hus. Et særligt hus. Slagteri. Flygter fra slagteriet. Flygter fra pumpe. Stempel. Mærker den. Det er noget med at blive en pumpe. Jeg kan ikke sige det. Pølsefabrik. Hvad for noget? Hvad for noget? Det står der ikke. Undskyld! Der skulle... Ja! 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 Nej! Ja! Undskyld! Pernille! Du har fuldstændig... Du har også været væk? Ja, så jeg ved ikke... Hvor er du henne? Har du prøvet at leve under jorden? Nej. Hvad fanden tror du, hun havde spars? Nej, men... Jeg har aldrig set en fugl. Har du aldrig set en fugl? Okay. Jeg kigger altid væk. Okay. En lille hint. Okay. Okay. De tror du, han har gjort det for at score damer? Det ved jeg selv om ikke. Det ved du ikke? Nej. Nej. Jeg spiste engang et helt kilo uld. Jeg skidte i kardikkerne. Okay, fint nok.